her, det er ikke bare et vildt tilbud og nogle gratis bonusgaver. Det er din løsning til at fjerne de grimme, ulækre, snuskede belægninger, der kan være af kant på f.eks. klinker, armatur, håndvask, badekar, glasvæg og alle mulige andre steder. Det her, det er verdens bedste løsning. Lige nu, der kan du få kalkfjernerpakken på tilbud. Den indeholder kalkrens, svampe, klude, spray og vandhænderafkalker. Men udover det, så får du altså også to gratis bonusgaver. Og de her gratis bonusgaver, de består af to svampe. Mirakelsvampen og Shineup-svampen. Mirakelsvampen, det er den, der kan forvandle hvide skosåler til skinnende ringe og hvide igen kun med vand. Det er den, der kan fjerne alle mulige, umulige pletter, nemt som ingenting på vægge, karme, lister, døre, møbler osv. osv. Den her svamp, det er sådan lidt mere en grov svamp. Den bruger man også kun med vand. Den er perfekt til f.eks. den keramiske kogeplade, hvor du vil fjerne de der grimme mørke mærker, der kan komme, hvor du skrubber rundt med den her. Virkelig, virkelig god. Du kan også bruge den i din stålhåndvask, og i det hele taget kan du bruge den på alle mulige grimme belægninger, som du tænker, det kræver altså lige lidt mere. Så. Det jeg gerne vil sige til dig, det er, lige nu der er der det vildeste tilbud på kagefjernerpakken. Der er to gratis bonusgaver med, og vigtigst af alt, det du har lige her, det er løsningen til at fikse balladen i forhold til kalkbelægninger. Jeg ved, at du vil elske resultatet, jeg ved, at du vil blive overrasket over, hvor hurtigt, hvor nemt og hvor effektivt det er. Ind på min hjemmeside basicclean.dk under produkt kalkfjernerpakken, der kan du bestille den helt automatisk, der får du de her gratis bonusgaver med. Og det jeg så vil sige, det er, under produktet, der er der nogle videoer, og de videoer, der viser jer præcis, hvordan du kan gøre det. Jeg modtager de fineste før- og efterbilleder fra glade kunder, som allerede har prøvet det her produkt, og jeg vil gerne sige tusind tak. Det er så sødt af jer. Jeg elsker, elsker, elsker at se på de billeder, og jeg vil gerne have lov til at dele dem også, og det gør jeg glædeligt, og jeg gør det med stolthed. Tusind, tusind tak.